Hvordan vil så i din... Jamen, det billede ændrer sig jo hele tiden. Tidligere der mente man, det var mellem 10 og 50 cm vandspejlet ville stige, ikke? I de næste 100 år. Men det ser jo helt anderledes ud med de scenarier, der er kommet gennem de sidste 2-3 år. Ikke mindst fra observationerne fra arktiske områder, hvor isen smelter langt hurtigere, end man tidligere har været vidne om. Ikke? Så det kan være, at det bliver meget mere dramatisk, end man havde troet. Og hvad snakker vi om der? Hvad snakker vi om? Altså, under den sidste mellemistid, der var vandstanden jo omkring 6 meter højere, end den er i dag. Ikke? Fordi der var store dele af Arktis og Grønland, der var smeltet væk. Ikke? Så ja, det er jo meterstørrelsesorden, vi snakker om, hvis den her tendens fortsætter. Det ved vi ikke. Det kan også meget være et lille udsving i noget i større forløb, men jeg aner det ikke. Men det er meget dramatisk, som det ligger i øjeblikket. Arbejdet med at analysere konsekvenserne af klimaforandringerne foregår på højtryk i disse år, og der er nu stort set enighed om, at vi står over for klimaforandringer de kommende årtier og er nødt til at forberede os på det. Den data og viden Kystdirektoratets folk og andre opsamler om kystens udvikling bliver værdifuld viden i fremtiden, når vi skal beskytte de danske kyster.